I denne video vil jeg vise, hvordan man kan bruge Imano til at planlægge og invitere medlemmer til møder i sit netværk. For mødeoversigten klikker vi på opret for at komme i gang. Her kan vi indtaste grundlæggende detaljer for mødet, som hvor og hvornår mødet finder sted. Vi vælger netværket, som afholder mødet. I dette tilfælde vælger jeg mit demo-netværk. Til sidst skal vi vælge en mødetype. Der er allerede oprettet 2 mødetyper for netværket, og vi vælger morgenmøde. Det er mærke til, at start- og sluttidspunkt, stednavn og adresse automatisk blev udfyldt, da jeg valgte mødetypen morgenmøde. Man kan vælge at indsætte standardværdier for sin mødetype, hvis f.eks. tidspunkt eller afholdelsessted altid er det samme for samme type. Under agenda har vi mulighed for at forberede mødets deltagere på mødets indhold. Man kan skrive et emne og uddybe med beskrivelse og agenda. Det er også muligt at dele slides og referencer. Begge dele vil være tilgængelige for mødets deltagere i Imanos medlemsapp. Til sidst trykker vi inviter for at invitere vores medlemmer. Netværket som mødet afholdes under er også valgt automatisk, men man kan invitere medlemmer fra alle netværk, man administrerer. Man kan invitere medlemmer enkeltvis, hvis man afholder møder i mindre grupper. Når man tilføjer et medlem, kan man se vedkommendes mødehistorik krydset med de andre medlemmer. Det kan hjælpe med at holde rotation i, hvem medlemmerne møder. Man kan også trykke på tilvælg alle og automatisk tilføje alle medlemmer til mødet. Når medlem tilføjes, har det en status, der indikerer, at det endnu ikke er sendt en invitation. Med tryk på send invitation og skifter status til afventet svar, og alle valgte medlemmer inviteres. Har medlem af Imanos app installeret modtages invitation via pushbesked, ellers falder systemet tilbage til mail. Man kan også vælge at udsende invitationer via et sms. På både mail, sms og app gives medlemmer mulighed for at svare tilbage, om de deltager eller med afbillede. I medlemsappen kan jeg se invitationen til det kommende møde og detaljerne omkring mødet. Jeg melder tilbage, at jeg deltager. Har jeg kalendersynkronisering slået til, bliver mødet automatisk lagt ind i min kalender. Under mødets detaljer kan jeg se agenda og dele filer og henvisninger. Jeg kan se de andre deltagere på mødet og se deres profil. Og klikke direkte videre til deres LinkedIn-profil, hvis jeg ønsker at række videre ud til dem. I Imano kan man som administrator se tilbagemeldinger med det samme, de kommer ind. Du har hele tiden opdateret deltagerlister. Du kan kommunikere med mødets deltagere og invitere medlemmer via mail eller sms. Du kan selv vælge, om du vil sende til enten deltagere eller inviteret eller begge grupper. Du kan under beskeder se en historik over alle udsendte beskeder og dens modtagere.